at alt det kvindesnak. Ikke fordi jeg forsøger på ingen måde at være ond mod kvinder. Jeg siger bare, hvad jeg har hørt. Og jeg frygter for fremtiden, okay? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det er altid mig. Meget mere mig. Jeg så lige Christian Drastrups video her til morgen. Lige efter den, der kommer en reklame, som egentlig får mig til at tænke på alt det her single-liv. Mænd versus kvinder. Og kvinder vil være selvstændige og have ligestilling og samme betaling eller samme løn som mænd i timen, og jeg ved snart ikke hvad. Altså, jeg ser bare en masse videoer, hvor mænd og kvinder sidder og diskuterer om, hvem der er mest sublim, og hvordan vi egentlig er genetisk styret og alt sådan noget her. Den her reklame her, tænk bare på single-livet i gamle. Altså, sådan som det kører nu, der er der ikke ret mange af os, der vil hinanden egentlig. Men vi vil gerne have kødoplevelser og den slags. Men vi vil ikke rigtig dyrke hinanden, fordi at det at blive gift, hvor godt er det at blive gift? Jamen, hvis kvinden hun går fra en, hvilket er en golddigger, eller hvad man nu kalder dem af, så ender du med at miste over halvdelen af det, du ejer til kvinden på grund af retssystemer og alt muligt andet. Og er der børn involveret, så mister du endnu mere. Så for manden er der ikke ret meget bonus i at gå i et forhold med en kvinde, fordi mange kvinder, de siger også, at min mand, han skal gøre det og det og det og det og det og det og det. Men hvad bringer du selv til bordet? Min skønhed, min sjovhed, mit udseende. Jamen, din udseende og skønhed er jo lidt det samme. Så hvad bringer du til bordet? Jamen, og så har jeg faktisk ikke rigtig noget, de bringer til bordet. Og alt det her, det fik mig til at tænke på, eller faktisk, da reklame fik mig til at tænke på alt det her. Hvis vi nu forestiller os, at vi lever separat, og der er færre og færre, der begynder at date, fordi mænd ikke rigtig gider at date kvinder, fordi der er så meget. Det er sådan, det fremstår lige i øjeblikket, med de shorts og ting og sager, jeg kigger på. Og så er altså, at min tanke den kom til den her reklame, hvor det er en barnebarn, der står og siger, min bedstemor, jamen altså, hvad hun ikke gør, hun kan godt lide at danse, hun kan godt lide at være fri, og hun kan godt lide at gå og brygge alt det her derhjemme, og lave kaffe, og lave syltetøj og sådan noget. Og så siger hun, jeg glæder mig så meget til, jeg skal gå derhjemme. Og så er det åbenbart en reklame for PFA, men det er ikke fordi, jeg skulle reklamere for PFA, det er slet ikke det, jeg vil frem til. Det, jeg vil frem til her, det er bare, hvad så når vores børnebørn, hvis de, når de kommer dertil, så refererer de ikke til farmor og far for længere, så refererer de bare til den enkelstående. Det barnebarn gjorde her, der var ikke noget med farmor og farfar gjorde, eller mormor og morfar gjorde, eller oldemor og oldefar gjorde. Det var mormor eller farmor. Jeg kan ikke huske, hvilken en af dem det var, men det var mormor, der boede alene. Morfaren kan jo godt være død, det er jeg godt klar over, men det, og det fik mig så bare til at tænke på. Alligevel så lever vi separat egentlig. Vi ender med at lave et samfund, hvor vi er separeret. Og børnebørnene kender ikke til fællesskab, kender ikke til sammenhold. Min farmor og farfar, de holdt sammen til de døde. Eller min farfar i hvert fald blev så dement, at min farmor ikke kunne holde det ud længere. Og da han så røg på plejehjem, så var det inden for 14 dage, at hun gav op og slap livet og gik bort. Jeg ved godt, det er det måske sgu lidt tungt. Det drejede fra at være noget sindssygt mærkeligt til noget tungt. Men det var bare lige det, jeg vil sige. Jeg synes bare, det er mystisk et eller andet sted, at vi har... den form for separation i vores hverdag. Og det var bare en reklame, der fik mig til at tænke på, at okay, det var faktisk lidt syret. Hvorfor er der ikke en farmor og en farfar? Hvorfor er det kun en farmor eller en mormor, hun vælger at nævne? Hvad har morfaren gjort? Hvad er der galt med ham? Hvorfor er han ikke med i billedet? Er han død, eller er det bare fordi, de ikke bor sammen? Er de separeret? Så kørte min hjerne jo bare på det der. Og igen, det der med, at vi ikke kan enes om tingene, vi kan ikke samarbejde. Jeg synes jo, det er frygteligt et eller andet sted. Jeg synes fandme, det er uhyggeligt. Hvorfor virker du tung? Hvorfor fanden virker den tung i den ene side? Det var nok bare, fordi jeg kørte meget langsomt der. Ja, det var nok. Ja. Men pointen er bare, at jeg er bange for det her separationsliv, vi er på vej ind i. Hvor mænd ikke vil date kvinder længere, fordi kvinder stiller for mange krav og leverer selv for lidt til bordet. I hvert fald det, de siger. What do you bring to the table? Hold nu kæft, Arnold. Hvis du ikke kunne forstå det, så var det Arnold, jeg forsøgte at imitere. Jeg synes selv, det var skide sjovt. Ja. Sådan er det altid med mig. Jeg synes selv, jeg er selv enormt meget morsom. Hæslig-fæslig, det er mig. Ja. Hæslig-fæslig. Ultimate. Mig og mere mig. Bum og tjekke bum. Jeg er på vej ud for at hente mit første
Nej, det er faktisk min nummer to skolebarn, fordi nummer et bliver kørt af sin mor frem og tilbage, fordi der var en lille søster sidste uge, som nok højst sandsynligt skal op og flashes op i skolen. Se min lille søster! Er den ikke fin? Min mor har selv lavet den. Hun har bagt den ind i ovnen. Det er ikke, fordi jeg ikke tror på parforhold. Men jeg kan bare godt se mange af de pointer, de siger i de der shorts og stories og reels og hvad fanden det nu alles alle sammen hedder. Jeg kan godt se pointen i det, de siger. Manden er skabt til det. Kvinden er skabt til det. Men fordi at kvinden, det her det lyder meget mandsjuvenistisk, har fået sådan en mening, så er du altså, og jeg ved godt, det er meget groft skåret ud, fordi det er slet ikke der, jeg vil hen. Jeg vil ikke såre nogen, jeg vil ikke ramme nogen. Jeg vil bare gerne pointere, at det her, det går altså hen og bliver børnebørn med børnebørn uden samlevende bedsteforældre. Og det er det, jeg synes, der er lidt uhyggeligt. Fordi de får ikke lov til at opleve det, som jeg har oplevet. Der er ikke nogen, der synes, det er positivt eller noget som helst. Det ved jeg godt, men altså, der er sgu noget ved det der sammenhold, og det der, mine bedsteforældre, de holdt kraftigt sammen, om de så var ude og diskutere og skændes og havde sure opstød og alt muligt andet. De holdt bare sammen, for det har de sagt ja til i kirken. I dag, så går du op i kirken, op og kirkegulvet, da-da-da-da-da-da, op med dig, ikke? Og så kommer kvinden, da-da-da-da-da, op med dig, ikke? Og så står der hvid og sort deroppe, og det bliver bare mega godt, og så siger de ja til hinanden, og alle er glade og klapper, og så holder de feste flere 100.000. Og laver et mega lån, plus de lige har købt nyt hus og ny bil, ikke? Fordi det skal bare gå godt, og nu skal de til at lave børn og alt sådan noget sammen. Og halvår senere, et år senere, så er de jo blevet fra hinanden skilt, og det hele er bare træls, og de er sure på hinanden, og de er glade, at hun går fra ham, mens hun er gravid, eller et eller andet den stil, så der er barn i ovnen fra tidligere forhold. Jamen for helvede, mand. Og så det eneste, de har, det er sådan set at bidrage med til næste forhold, det er gæld. Nå, men hvad så? Har du det godt? Og ja. Og skal vi ud og rejse her til sommer? Jamen, det kan vi godt. Ej, det kan vi faktisk ikke, fordi jeg har gæld fra det tidligere forhold. Nå, det var ikke så godt. Og jeg røg ind i Ribers, fordi jeg kunne ikke betale det til tiden. Og jeg ved godt, at kvinder også arbejder. Jeg ved også godt, at meget af det, de siger derovre, er nok USA-besat. Og han vælger nok også at trække kvinder ind, som netop sidder i den situation, hvor de selv synes, at de er en 10'er, men i princippet så er de faktisk kun en 5-6'er. Og hvad mener du med det? Det er en rangstige, kvinder de måler mænd efter, og de sætter sig selv til at være millionærmateriale. Helt klart en skala 10, så min mand skal også være en 10'er. Jamen de sætter bare nogle urimelige, sindssyge, mystiske krav, hvor man sidder og tænker, prøv nu lige at tage og lige finde det spejl, eller kigge dig selv i spejlet. Hvis du ikke, altså, hvis spejlsiden vender indad, ikke også? Det er det, jeg mener. Så vend lige spejl, ikke? Så du egentlig kan se dig selv, fordi det der, det er fandme ikke en down. Ej. Jeg bliver lidt urimelig en gang imellem. Det gør jeg, det ved jeg godt. Nå. Jeg vil smutte. Gul bil. Dammit. Se, jeg kører bare en fiskebil, men det er ikke en rigtig fiskebil. Men det er faktisk en fiskebil på en eller anden måde. Fordi den kører rundt med sådan nogle sådan nogle laksetru eller sådan et eller andet på ladet. Så det vil sige, at den kører ud, og så sætter den fisk fri. Men fuck, hvor kører den langsomt, mand. Det er overhovedet ikke cool i mit nervesystem, det der. Øv mig ikke. Hvad har jeg? Jeg har afleveret mine skolebørn. Jeg har trykket ny tur to gange. Og der er ikke sket noget. Så der kom ingenting. Så fordi jeg kørte den her tur i lørdags, som jeg sad og redigerede en lille bitte vlog af i går, søndag. Den kommer så nok ud først næste lørdag. Ja, det ved jeg sgu ikke lige, hvornår den kommer ud egentlig. Fordi der er ikke mere finish, vi kan lave på den, men den bliver bare ikke, helt som den plejer eller skal. Prøv med det her kamera og vlog og lave vloggen over på min streaming PC. Men over på streaming PC'en, den er altså ikke lige så kraftig og kraftfuld som den anden er. Så derfor var det sådan lidt med nød og næppe, at man sådan kunne se den igennem, fordi den fulgte ikke helt med i lyden, og den fulgte ikke helt med i billedet, og nogle steder så sprang den over, og når der kom hurtige clips og sådan noget. Men altså, havde jeg gjort det med GoPro, havde det været set endnu værre ud, så der er mit gamle Canon-kamera faktisk bare det bedste, fordi det har det laveste codex. Skal vi se om midtbus giver bare, ikke? Midtbus er træls. En gammel sur hønis, der sidder bag rattet på sådan en der, han skal da pilles af.
Ud med ham. Jeg tænker lidt, at jeg vil smutte over på værkstedet, hvilket normalt ikke ligner mig, det ved jeg godt. Men jeg vil lige over og høre, om jeg kan få et par nye sutter på et tidspunkt. Og så i forhold til brændstof, ikke? Jeg tankede jo i lørdags, søndag morgen, lørdag nat, kald det hvad du vil. Så jeg behøver jo nok ikke lige nødvendigvis at tanke i dag, tænker jeg. Ja, og tallene, nulstilling, det har jeg ikke fået gjort, så det skal vi også have gjort. Nej, vi kører gudhjemme over tanker, uanset hvad liter tal vi får på. Godt, Eli, vi gør det bare. Fordi vi er seje. Og vi er seje. Sådan det er bare. Det er en flyt, man. Men vi lige kigge på tallene. En 8,6 på 500 og nogen 578 km. Den er så nok på... Er lige under 600, når jeg kommer derover. Jeg mener ikke, der er 20 km derover. Jeg mener, der er 13 km over til tankstanderen. Men jeg vil over og se, om jeg kan få lov til at tilsnuse mig nogle dækker. Nogle sutter. Baghjul. Hvis de har sådan et par på værkstedet, og hvis ikke, så kan jeg altid lige spørge, hvad så med i morgen? Det skal jo gerne passe med de dage, hvor jeg har tiden til det, i stedet for de dage, hvor jeg ikke har tiden til det. For eksempel fredag, så får jeg stress. Der er noget, jeg knap nok hjem for at redigere. Så jeg sad jo, det var ikke i fredag, det var sidste fredag, hvor det gik kampet helt over, mand. Hold kæft, jeg var træt af. Så i weekenden har jeg været ude at køre, hvis du ikke vidste det, så kan du gå ind og se en stream, jeg lavede i går, søndag. Hvor jeg sidder og redigerer den her video, og faktisk viser hele forløbet af, hvordan jeg redigerer en video. Den er ikke meget større end 10 minutter, men den tog 7 minutter om at rendere. 7 minutter om at rendere. Oh my god. Der er jeg godt nok vild med den nye computer. Det er jeg godt nok. En 10 minutters video, der tager 7 minutter om at rendere, ikke også? Over på den anden, der har jeg et sted mellem 20 til 35, 40 minutter. Lad os bare sige 35 minutter, for det er den seneste, jeg kan huske. Den tog mig... Var det 5 minutter om at rendere for 35 minutter? Eddermame vildt, der. Det er edderhug med vildt. Normalt, når jeg er nede omkring de her 20 minutter, og ikke har lavet for meget ved lyd, og ikke har lavet for meget ved ditten og datten, stadig mellem 1-2 minutter. Max 3. Så jo lavere kodexet er, jo hurtigere renderer den. Og jo mindre jeg har lavet ved lyden, jo hurtigere renderer den. Og var det ikke fordi, jeg skulle være depressiv, eller deprimerende, eller noget som helst. Men jeg sidder bare og tænker på, bedsteforældre, fremtid, vores fremtid, menneskets fremtid, ikke? Er vi virkelig på vej ind i en afdeling, hvor vi bare skal være single, vi hygger til højre og venstre, og så er det sådan set det. Og det er det, der er ikke rigtig noget kærlighed involveret, der er ikke rigtig noget følelsesmæssigt i det, der er ikke... Jeg synes bare, det er sjovt, at man sætter sig ned og forsøger at skære det ud i pap. Man forsøger at gøre det fornuftigt over for de piger, der har bestemt at dømme sig til selv en tier. De stiller nogle ting op over for hinanden. Hvis en kvinde gør sådan, og en mand gør sådan, så er manden et svin, og pigen hun er bare sej og selvstændig og positive tanker omkring det, pigen hun gør. Men hvis du tager de samme ting og putter over på manden, så ser man negativt på det, fordi så er det ikke okay. Og det samme med en kvinde, der kigger i sig selv ind i et spejl, kan dømme sig selv til en tier. Men hvis en mand dømmer sig selv til en tier, så er han helt sikkert en femmer, en treer hos pigerne. Altså det er så mystisk et eller andet sted, at vi er ved at grave sådan en mega, mega, mega kløft imellem os som køn, hvilket jeg synes er yderst mystisk og underligt. Hvorfor vil vi gerne grave den kløft imellem os? Hvad blev der af kærligheden? Hvad blev der af det der med, når du gik op af altergulvet? Altså altergulvet hedder det? Nej, når du gik op af kirkegulvet op til alderet. Det var to år i en. Okay, fair nok. Godt over igen. Når du går op af kirkegulvet, kommer op til alderen, for at sige ja til den anden part, der står over for dig, og skal være din fremtid for evigt. Til evig tid, altså for dit vedkommende, til den dag du dør. Når din udløbsdato, den klask, der er ikke mere at komme efter, du har ikke mere liv i kist med dig, ned under jorden, bang, oven ned ad dig. Du bliver til jord, du opstår igen, din sjæl kravler over i et andet, jeg ved det ikke. Kom an på, hvad du tror på, ikke? Reinkarnation, eller du tror på buddhisme, eller du tror på, I don't give a flying beep. Pointen er bare, at du forlader jorden, du forlader din partner, du efterlader den udkåret, den person, du elsker. Og når folk de så siger, ja, jeg elsker ham, vil du være med ham i medgang og modgang? Ja, ja. Så mener folk det fandme ikke, fordi der er ikke ret mange diskussioner og skænderier i sådan et parforhold i dag, før de går fra hinanden. Hvorimod farmor og farfar, de gjorde det til de døde. Og jeg tror ikke nødvendigvis, det var lutter og lavkage hele tiden. Det tror jeg sgu ikke, det var. Jeg tror ikke, min farmor har fået nogen på lampen af min farfar. Det tror jeg ikke, han har. Men
Jeg ved det i hvert fald, min far har fået en på hatten, og min onkel har fået en på hatten af farfar. Så meget ved jeg da. Men det var fordi, de var børn, og de skulle opdrages. Børn skulle ikke høres, de skulle ses. Prøv lige at sige det til en pædagog i dag, man. Slap af, mand. Så er der ballade i farvand, det er jeg også sige dig. Hold kæft, alle de pædagogiske gloser, der lige kan ryge ud af kæft på sådan en der. Jeg er også bare det. Ja, det kunne jeg bare se. Jeg er slet ikke pædagogisk opdraget, overhovedet ikke. Jeg havde et barn, der sad hernede bagved, og jeg har jo haft køretøjet ude og gør festlig lejlighed her i weekenden. Fredag til lørdag, Rockwool-folkene skulle på... skulle ud og give den gas. Var der åbenbart en, der havde siddet og spist krummer, eller spist en hotdog og brød herinde, eller sådan et eller andet, og så tabte noget dernede. Og så begyndte han straks, fordi der var dreng, der lige var kommet ind med våde sko. Og så siger han, åh, der er fedt derhen. Nu stopper du her, mamme. Altså, du kan tage en støvsuger, og så kan du sgu gøre rent herinde. Og så siger han, nej, det kan du selv gøre. Så siger jeg, prøv at skibe, det gjorde jeg i weekenden. Ja, men det kan du selv gøre. Og så siger jeg, og slapper du bare helt af dernede i din røv møre. Det er nemmere at pege af folk, end at selv at feje for andre. Jeg brugte ikke helt de ord der, fordi at det vidste jeg godt, det kunne han ikke helt begribe. Så jeg sagde bare, det er nemmere at pege af folk, og så bare sige grimme ting om folk. Og så stod der en far lige udenfor, fordi jeg var ved at tage en anden dreng ind samtidig. Så faren han knækkede lidt, fordi jeg kaldte ham en røvmøge. Og det var ikke hans egen søn. Men jeg tror heller ikke, han har haft noget mod det. Altså, jeg har sådan lidt, når børnene er inde i mit køretøj, så er det mig, der står for dem. Det er mit ansvar. De har forladt hjemmet. De har forladt matriklen, adressen, kald det, hvad du vil. Der skal ikke komme nogen herind og fortælle mig, hvordan jeg skal køre min bus, enten min overordnet. Og det kan de så sige. Og jeg ved selv, at min egen bossmand... Altså, har du et problem i en bus, så siger du bare, bossmand, har du lyst til at køre min bus 14 dage? Jeg har det sådan. Ved du hvad, det skal jeg nok lige frette op. Tager han bussen, og så tager han ruten og får børnene... Så er der rettet ind. Jeg ved ikke, hvad han laver, hvorfor, hvad han gør eller noget som helst, det vil jeg heller ikke blande mig i. Vi har alle sammen vores egen måde at køre tingene på. Der er nogen, der er sure, gamle og gnævende, kæft, trit og retning. Der er nogen, der giver snoller ud til børnene, hvis de får lov til af forældrene. Jeg har det sådan, at disciplin... Jeg vinder ikke noget ved at give dem snoller. Jeg vinder ikke noget ved at give dem slik en gang om ugen, og så sige, det er fordi, du har opført dig ordentligt. Og jeg kunne begynde at føre liste over, hvem der har opført sig ordentligt, hvis man har lavet en uartig streg. Jeg vil gå hårdt til en. Har du en streg på ugeskemaet, så får du ingen snoller. Medmindre man har aftalt 5 stykker eller et eller andet. Så må du kun tage 3 stykker, hvis du har lavet 2 streger, altså sådan som man har 5. Når du først har fejlet de 5 gange, ikke? Så kan du lige så godt bare sætte dig til at skabe dig åndssvagt og være træls og irriterende og sådan noget. Så er det ligesom, så er du gået over. Nu har jeg tabt mit snolle, så du gider alligevel ikke. Kører bare lige meget, så kan jeg bare blæse det hele stykke, ikke? Jeg har det sådan lidt. Respekt er noget, du vinder gensidigt. Hvis du taler pænt til mig, så taler jeg pænt til dig. Du ikke gider snakke til mig, så gider jeg heller ikke snakke til dig. Den er gensidig hele vejen igennem, uanset hvordan du har det. Har du en dårlig morgen, så skal jeg nok lade være med at genere dig. Hvis du taler pænt til mig og respekterer mit køretøj, så skal jeg også nok behandle dig pænt. Og tale pænt til dig. Udvis respekt, så kommer der respekten retur. Sådan har jeg det, og det har jeg faktisk fået ved rigtig mange af mine børn. Det er lidt svært med den nye gruppe, fordi de er så unge i forhold til dem, jeg startede med. Jeg startede med en del børn fra 6., 7., 8. klasse, tror jeg det var. Og jeg har faktisk ingen tilbage fra den originale kørsel. Så er der så drysset nogen til, men sådan helt fra den originale kørsel, der har mistet alle børnene. Altså ikke mistet. Det er ikke fordi, de er blevet kørt ned, eller er gået til en anden vogn, eller noget som helst. De er simpelthen stoppet i skolen, ramt 9. klasse, gået ud. Og det er også sjovt et eller andet sted at følge dem i opvækst og sådan noget. Nå, pointen var bare, at den lille møgung dernede, han skal opføre sig ordentligt. Og han har nemlig rigtig travlt med at være lille politimand. Helt vildt travlt. Og sådan noget, det kan jeg bare slet ikke have i mit nervesystem. Du skal ikke være politimand, det skal jeg nok ordne. Det her, det er mit køretøj. Hvis du ikke engang kan finde ud af at sige bus, så skal du dalenæmme ikke komme og løfte pegefinger af mig. Altså, han siger taxa, når han stiger ind i en. Ikke sådan lige i det, han kommer ind. Taxa! Mor sagde, at taxaen var her, så jeg skyndte mig ud og tog tøj på og sådan noget. Så siger jeg til ham, det er ikke en taxa, vel? Jeg kører bus, det har jeg sagt til dig. Det har jeg allerede nævnt 2 gange over for dig. Burde snart sidde fast. Ellers så brug nogle andre ord. Jamen, mor hun kalder det altid Det er ikke mit problem. Det er dit problem. Hvis du vil have rettet op på mor, hun siger det rigtige. Så synes jeg, du skal hjælpe mor. Hjælp mor med at sige det rigtige. Nogle gange så kan jeg godt være pædagogisk. Andre gange, der er bare ingen. Der er bare no mercy. Det er simpelthen fjollet. Det er mega fjolle. Jeg kører over tanker.
Og vi er på 0,6 lige i øjeblikket. Jeg har ikke koncentreret mig, det har jeg ikke. Jeg har bare kørt langsomt over. Det kan også hjælpe på. Og lad være med at give for meget gas og sådan noget. Jamen, jeg synes, ensomheden er mega træls. Den er ikke velkommen. Men jeg tror ikke, vi kan undgå den. Og slet ikke i fremtiden. Fordi jeg tror, det er den vej, vores verden bevæger sig i. Og folk, de snakker også om, at ensomheden er et problem. Jamen, det er den, det har den altid været. Og så oven i købet, så var der også noget snak om, at en far opdrager med disciplin, en mor opdrager med kærlighed. Sjældent har børn lyst til at høre på, hvad deres mor siger. Så snart hun vender ryggen, så får hun måske den der. Hvorimod, at en fader har du altid lyst til at lytte til i forhold til opdragelse. Det synes jeg bare, det er mærkeligt et eller andet sted. Og jeg kan nemlig godt huske det fra min egen barns ben af. Dengang jeg kom op til mor, så stjal jeg. Jeg lavede ballade. Jeg stjal fra min søster. Jeg stjal fra min mor. Jeg stjal fra min mors kæreste. Altså, jeg var fuldstændig ligeglad. Men der var hjemme med min far, der jeg lovede for, at jeg havde respekt. Måske ikke, jeg vil ikke sige frygt, men respekt. For jeg lyttede til, når min far han sagde noget. Jeg synes faktisk, det er mærkeligt, fordi jeg har aldrig tænkt over det, før jeg hørte den her den anden af. 590 km, hvad var det, jeg sagde? 78, ikke? Det er faktisk 13, det er 13 km. Og det er en god gøj, færdig. Nå. Jeg synes bare, det er noget mærkeligt noget. Barndom, ungdom, fremtiden. Det er fandme uhyggeligt, du. Jeg synes, jeg skulle det er. Jeg synes ikke, det er fedt. Jeg synes ikke, vi er på vej over en positiv tid. Jeg er sgu nervøs for vores menneskelige fremtid. Men igen, så har jeg også en lidt menneske skal udryddes. Mennesker er en virus. Så jeg er dobbeltmoralsk, det ved jeg godt. Men jeg ved jo også godt, at mennesker har brug for hinanden. Mennesker har jo... Altså, der er noget yin og noget yang, der skal være der. Der skal være noget harmoni. Og jeg tror, for mange har for travlt med at gifte sig og flytte sammen, og så snart de har mødt hinanden. Og jeg kan egentlig også godt forstå det, fordi i nutidens Danmark, der er økonomien altså blevet ret stramt ind for den enkelte. Og især hvis du har har et barn eller to, så er det rigtig svært for folk at sidde i det, ikke? Men det kan godt lade sig gøre, det er slet ikke det, jeg siger. Men hvis du gerne vil spare op til noget, eller have noget, eller gøre noget, rejse eller sådan et eller andet, så i stedet for at tage lån, så vælger man måske at få en partner, som så flytter ind, og så har der to indkomst i en husstand. Og på den måde, så kan du spare op, jo. Det er jo minimalt, hvad der bliver brugt mere, det er jeg godt klar over. Det er minimalt. Der bliver brugt lidt mere strøm, fordi der er to rum lige pludselig, der står tændt, ikke? Der bliver brugt mere vand, fordi der er en, der går i bad på et andet tidspunkt. Der er måske en, der skyller lidt mere af, end at bare smide det i opvaskeren, eller lade opvaskeren tage vare på det, ikke? Ja. Men der er penge at spare. Og især, hvis du gerne vil spare op til noget. Så jeg kan godt forstå dem, der gør det, men igen, jeg kan så ikke forstå, at man vælger at gifte sig. Fordi du kan bare gå ned til advokaten og så sige, jeg vil gerne have lavet et testamente, hvor hun indgår i, eller han indgår i, og jeg vil gerne have lavet et testamente, hvor hun ikke indgår i, fordi jeg er bange for, at hun er guldgraver, og hun er på vej til, og hun gifter sig og stikker af med hele pis bagefter. Der er en, der siger, hvem kvindelig kender du, som ellers har gjort sig selv til millionær, udover... Når vi siger Oprah, så ved vi godt alle sammen, hvem det er. Hun er den eneste kvindelige, der har gjort sig selv til millionær, er der en, der er en eller anden, der hænger så meget hårdt i. Alle andre har guldgravet sig til det, giftet sig, skilt sig ud af det, og derved så har de arvet millioner eller et eller andet den stil, eller nok til at kan starte deres eget. Men decideret starte sit eget, som Oprah hun har gjort, er der ikke ret mange, der har gjort. Der er rigtig mange stjerneskuespillere, der har valgt at gifte sig, og så er de gået fra hinanden, og så er de blevet millionær på den måde. Og det er kvindelige, vi snakker om her. Jamen, jeg synes sgu bare, det er mærkeligt. Så jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der ikke har lyst til at gå ind og gifte sig med en kvinde, og så sige, ved du hvad, for mit vedkommende har jeg ikke noget at miste. Eller jo, det har jeg. Jeg har et hus og et barn og nogle penge og en god opsparing. Og pensionsopsparing, det er den, jeg tænker på. Som man måske kunne få penslet, ikke? Men jeg har da også lidt, hvis du ikke giver kærligheden en chance, så er der... Gå ikke heller ret meget tilbage at leve for, jo. Så er det lige så godt kaste mig i graven, og så kan min datter få alt det, hun har brug for. Altså, jeg tror, der er noget med en, to. Hvis hun får alle mine forsikringer, som jeg er dækket med, så får hun 2,5 millioner den dag, jeg dør. Så er det lige så godt kaste mig i graven, hvis kærligheden ikke er der for at leve for, ikke også? Så jeg ved i hvert fald, at min datter hun får en ordentlig start på livet. Er du så vælger at blive stofmisbruger og narkoman og trækker pige og sådan noget? At det er jo så en helt anden sag. Den kan jeg ikke gøre noget ved. Det er jo hendes valg. Penge gør os jo sådan set skøre, så det er også måske en rigtig dum idé at gøre det. Men jeg kan bare altså... For helvede mennesker, ikke også? Kan I se det? Kan I forstå, hvad jeg siger engang imellem? Nej. Og det er også okay. Lad være med at forstå. 23 minutter. Vi lukker den her. Snakkes jeg 12, mand. Jeg havde jo bare noget på hjertet der. Det skal jeg lige love for. Seks og halvfems,
Jeg har ikke engang kørt 100 km. Det må jeg ikke have gjort, fordi at, den ligger på 8,6 derinde. Ikke? 8,6 liter per 100 km. Så det der, det er ikke engang 100 km. Nå, en tur til værkstedet. Ja, så gerne. Jeg var over på kontoret. Nej, det var jeg faktisk ikke. Det er noget ævel. Jeg var på lageret, skulle lige til at sige. Det var jeg heller ikke. Det var også noget ævel. Jeg var over på værkstedet for at få nogle nye dækker på. Jeg fik nogle bagdækker på. Yeah! Så nu er de dejlige fine, og så er jeg ro i sind. Fordi der går noget tid med fordækkene. Det vil bare være ren froseri, krukkeri, tror jeg. Hvis det var, at jeg valgte at sige, at jeg gerne vil have nogle nye på der. Bossman, hvis han får øje på sådan noget, så bliver han jo sådan lidt rød i ansigtet, fordi det er røde tal. Alt hvad der går ud, det er ikke så godt. Alt hvad der går ind, det er rigtig godt. Så det er noget B, eller det er godt, eller jeg ved det sgu ikke, vel? Men pointen er bare, at nu tager jeg hjem. Jeg er på vej hjem i hvert fald. Og så vil jeg hjem og redigere. Og så tænker jeg, ved faktisk ikke, hvad det næste det bliver her om mandagen. Det skulle nok være Boss eller Überfyrsten, der får en eller anden tos idé, om jeg skulle køre et eller andet for ham. Og jeg fik nulstillet. Jeg har fundet ud af, hvordan man nulstiller. Det er bare den der. Hold den nede, så nulstiller du. Mere skal der ikke til. Synes jeg er lidt frustrerende, at jeg faktisk ikke skal mere til. Jeg havde jo regnet med, at jeg skulle ind og sige ja, at jeg gerne vil resette den. Det gør den lige nemt nok, vil jeg våge påstå. Lige nemt nok. Og tusind tak til alle dem, der var inde og støtte min stream her den anden dag. Det var mega sødt af jer, det var så fint, at I kom ind og sagde hej. Og jeg valgte at sidde og redigere, det normalt så spiller jeg det, ikke? Og så var der en, der spurgte, om jeg spillede Minecraft. Det gør jeg så ikke. Det plejer som regel at lade Svante Brink om, men det var vel længe siden Svante, han har spillet, det tror jeg. Han er i gang med et andet spil. Han er i hvert fald blevet bit af det, lad os sige det sådan. Så det han sidder og gambler og spiller og gamer og hvad man nu ellers gør. Det er det, han gør lige for tiden, så. Jeg var smut igen, og tak til jer, der kommer og støtte streamen. Det var dejligt. Spurgte Überfyrsten, om jeg skulle tage 140'eren. Og dertil svarede han, ja tak. Eller han skrev ja, og jeg skrev så ja tak. Så jeg skulle styre på det også, det var. Så jeg er på vej over til Arden Skole for at tage Arden Børn. Så det er bort ærlig. Det skal man nok ikke tænke over. Det er fordi, der er blevet slået græsplæne i den ene side. Ej, han mangler også herovre. Okay. Ligesom om der er slået græs der. Og der bliver slået græs der, men der mangler der og der. What? De plejer at slå. Tror jeg nok, de plejer at slå det hele. Nu bliver jeg faktisk selv i tvivl om, hvem der plejer at slå hvad, og hvorfor de slår det overhovedet. Skal det have tæsk dagligt, eller hvad sker der? For jeg ved det. Okay. Ja. Der er rimelig dalun herinde. Jeg vil sætte noget musik på, og så vil jeg køre over og hente Arden Børn skolebørn. Jeg er færdig med Arden Skole, hvilket var en rigtig bøvl, fordi nu er jeg bagefter til det min egen tur og over i Skørping. Det er lidt nærere. Jeg er 52 nu. Og jeg har meget bagefter. I forhold til mit eget indre ur. Tror vist nok først, at jeg skal samle op på Skørping Skole 5 minutter over. Ja, 5 minutter over. Det giver mig cirka 13 minutter om at komme derud. Så det må vi håbe, at vi kan finde ud af. Så er det begyndt at lige komme lidt regn ud og ruge i dag. Nu har jeg snakket meget om det her med kvinder og mænd og ægteskab og ligestilling og alt sådan noget. Og det er jo ikke ens betydning med, at jeg ikke kan lide kvinder. Det er jo ikke, fordi jeg ikke kan lide kvinder, vel? Men der er bare en gang imellem, så tænker man, den form for værdi, som kvinder giver sig selv, er jo vildt overdrevet i forhold til, hvad de egentlig er værd. Det er bare det der med, at de kan rangere sig selv. Jeg er en tier. Det kan godt være, at du putter masser af sminke og plastik i ansigtet. Altså operationer og alt sådan noget. Ikke? Så sammenligner han så det med, at du arbejder på McDonald's som mand, men du et eller andet sted lyver dig for at være advokat. Fordi at alle kvinder, som bliver spurgt i det her program her, jeg har fulgt lidt med i, siger ja til millionæren, nej til mand, der arbejder på McDonald's. Uanset hvor sød og hvor venlig og velsenet og sigende og bla alt muligt, hvor lækker, hvor dejlig sød han er, så har det intet med sagen at gøre. Så vil de bare have en mand, der er millionær. Det er sgu da hul i hovedet. Og hvad har man så af fremtid, når man er på dating service og alt muligt andet? Og kvinderne, de bare peger, swiper en til nej-side, ja-side, ja-side, nej-side. Jeg ved det ikke. I hvert fald bare til nej-siden konstant. Uanset hvor lækker du egentlig er, eller hvor sød du egentlig er. Altså, du får nærmest ikke mulighed for at sælge dig selv på nogen måde overhovedet. Og så er det så, at jeg sidder og tænker på, hvis en mand så et eller andet sted finder en kvinde, så er han sgu ligeglad med, om hun er fattig, eller om hun er rig, eller om hun har psykisk sygdom, eller skavanker, eller men. Der er mænd sgu altså noget rimelig larger. Hvis der er kærlighed involveret, så er han sgu fresh. Og nu snakker jeg kun ud fra, hvad jeg har set i de programmer der. Jeg har ikke nogen statistikker eller noget som helst overhovedet, som jeg kan klante det her på. Åh, det var slapt øje med det mundvand her.
som jeg kan klandre det her på overhovedet. Nogen på nogen måde overhovedet. Og jeg synes jo bare, det er sjovt, at kvinder kan tillade sig at gøre det, men hvis mænd gør det, altså det der med at ranke sig selv, ikke? Så skal vi nok blive skudt ned og få klar besked. Der var et eller andet andet også, han sagde, som jeg sad og tænkte, det kunne jeg godt lige få sagt til jer også. Undskyld, vi lige afbryder. Jeg er kommet i tanke om, hvad det er, han gerne vil have sagt. Så det får jeg lige nu. Det, som Brian ude i bussen gerne vil have fortalt jer, mens han er ude at køre, har jeg jo så kommet i tanke om, mens jeg sidder her og redigerer, er, at hvis du tager sådan en elevator og putter kvinder ind i og fortæller dem, for hver etage, de kommer op, til og med 7. etage, vil manden blive bedre og bedre og bedre og bedre og bedre for hver gang, at de tager en etage op. Og der er det sådan, at kvinder er så grådige, at de ender med at tage 7. etage. Altså, 6. etage, der er manden millionær, har en god indkomst. Han er ikke den kønneste, men han er sindssygt sød og barmhjertig og varm og alt sådan noget. Og alligevel, så ender kvinder med at tage 7. etage, eller sidste etage i hvert fald. Nu kan jeg ikke huske, hvor mange der er. Men manden, han bliver bedre og bedre og bedre for hver gang, du går en etage op. Da du kommer til 7. etage, så er der ingen, og du kan ikke gå ned igen. Det viser lidt kvinders grådighed, tænker jeg, og deres ønske om at finde en mand, der stadigvæk er bedre i status konstant. Det var bare lige det, han ville sige, mens han sad ude på vejen og glemte det, så kom jeg i tanke om det. Tilbage til videoen. Nu når jeg alligevel har gang i den her snak her om mænd og kvinder. Og jeg synes jo, det er frygteligt et eller andet sted, fordi hvorfor? Jeg snakker ikke om, at kvinder skal være undertrykket. Jeg snakker om, at kvinder og mænd skal bidrage med noget hver især, i stedet for at bare have fokus på deres eget, i stedet for bare at være mig, mig, mere mig. Og det der med at have sin egen penge. Kvinder vil ikke dele deres penge, men manden skal stadigvæk sørge for at betale regninger og alt sådan noget. Det er kvindernes tankegang i dag. Så kan jeg da godt se, at dating, det går ret skidt. Hvorfor skal manden bidrage til det? Hvorfor skal kvinden have lov til at gå og spare op til hendes udvej, hvis det er? Men så er du ikke dedikeret, så er du ikke inde i det, så er du ikke givet dig fuldt ud til det, du står overfor. Hvis du stadigvæk har sådan en nødsplan, det skal man jo helst ikke have, når man er i et forhold. Så skal man jo gerne se den her person som værende den eneste ene, og det er den, man gerne vil være sammen med. Og der synes jeg bare, alt for mange af dem, de snakker om, at nej, de skal nemlig ikke dele deres penge, det er hans opgave. Men de skal så gå og bruge penge på at shine sig op, og smide billedet op på Instagram, og se lækre ud, og alt muligt andet, hvilket jeg heller ikke forstår. Fordi hvis en mand gjorde det, og fik masser af kommentarer, eller interesserede sig for kvinder, andre kvinder, der så sådan ud, så måtte de ikke. Hvorimod kvinden, hun må gerne gøre det, og få masser af positiv respons, og sådan noget der. Der er jo ting og sager i det der, der ikke giver mening, og i den tankegang, den logik, der er noget galt med den logik, tænker jeg som person. Og nu siger jeg ikke, det er alle kvinder, men jeg generaliserer, og det gør jeg. Fordi det er det, de andre de gør. De sidder og siger generelt. Så det vil sige, at måske 7-8 ud af 10 kvinder vil måske handle på den måde. Jeg synes, det er vildt. Nu har jeg bare forsøgt at holde en rød tråd i snoren i dag. Så må vi se, om det går godt, eller om det bare bliver alt for kedeligt. Og jeg håber på noget. Jeg håber på noget respons af en eller anden art nede i kommentarfeltet. Udover sure udbrud og sure opstød og alt muligt andet, så håber jeg på noget konstruktiv feedback af en eller anden art, som ligesom fortæller mig, ikke at jeg tager fejl, men enten at man godt kan se den der forskel, eller den opdeling af mænd og kvinder, der er ved at være, den grøft, vi er ved at grave imellem os. Giv videre, om vi på et eller andet tidspunkt ender med at dele os op, hvis vi kigger godt ud i fremtiden. Dele os op i mænd og kvinder på kontinenter, og så sige, godt, I vil ikke tro, at vi bidrager med infrastruktur og alt muligt andet, og I kan klare jer selv, og bla bla bla. Tag det kontinent der, rører bare folk ud af kontinent. Behold børn og kvinder, og så kan I komme, hvis... Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. Og om der så ender med at være krig imellem os også, fordi mænd mere vil have mere, ikke? Og det tror jeg, det er mændene, der tænker så. Mere vil have mere. Og det er jo heller ikke positivt. Så vi rykker tilbage, og så kan vi vide, om det kommer til at være lidt ligesom det der Noahs ark, hvor kvinderne de bare... Hvor kvinderne bliver voldtaget. At vi kommer sådan helt tilbage til noget barbarisk, fordi vi ikke kan enes, vi ikke kan finde den her kærlighed, vi kan ikke finde forståelsen for hinanden, vi kan ikke finde opdelingen i parforhold. Vi kan ikke finde opdelingen af dine roller, mine roller sammen
bliver vi en enhed. I stedet for, hvorfor går han også og gør det? Hvorfor går han også? Jamen prøv at høre, Peter Vind, jeg kan ikke læse dine tanker, så fortæl mig i stedet for, hvad det er, der er galt. Kunne jo være mega smart, i stedet for, at man gik og hakkede på hinanden og sådan noget. Og så kom med positiv tankegang ind i et forhold. Jeg ved, det kan være svært. Og det kan også være svært for mig at blive ved med at give positiv tankegang. Fordi jeg er inde på sådan noget, som jeg er i dag, ikke? Altså, vi starter livet med døden der i morges med min farmor og far, for ikke sådan skide godt. Alt har en begyndelse, og alt har en slutning. Ender vi med at udrydde os selv, fordi at vi ikke får født børn nok? Jeg ved ikke. Og så kan samfundet jo brugt sig nok så meget over, at der ikke er børn nok, over, at der ikke er det, der skal være. Og hvordan skal samfundet som helhed leve videre? Jeg synes faktisk lige, at jeg fik stillet nogle sindssygt gode spørgsmål. Hvis det er, at det er det, det kommer til. Men jeg håber på, dem, der har fundet kærlighed, dem, der har sat sig i hus og villa, Volvo, Vose og børn og alt sådan noget, at de kan finde og har den her kernekærlighed til hinanden, og ting slet ikke er så sort og mørkt, som jeg sidder her og gør det til. Det håber jeg. Det håber jeg inderligt, at der er nogen, der er sejere og bedre end det, som jeg får skubbet i hovedet. Fordi ja, man kan jo også godt blive banket med negativ information om parforhold og alt muligt. Og lige så stille, så finder teknologien jo ud af, hov, han kan godt lide negativt præget videoer, han kan godt lide had på kvinder, han kan godt lide, og så er det måske bare det, jeg sidder og får en helvedes masse af, i stedet for at få noget, der faktisk bidrager til positiv tankegang og positiv parforhold. Men igen, problemet er det, at Facebook og de her, hvad fanden er de hedder, de her generatorer, de her søgemaskiner, de her medier, vi går ind på for at fordrive vores tid med shorts og reels og hvad fanden det nu altså hedder alt sammen, ikke? Når vi er derinde, så finder maskinerne jo ud af, hvad vi kører på, hvad vi søger efter, og så er det det, de bidrager os med. Og det er jo egentlig bare, samtidig så sidder jeg og tænker, det er fuld af larm, det er fuld af lort, det er fuld af noget, jeg ikke kan bruge for, det er fuld af dårlig kommunikation og mekanik, og jeg vil sige, det er nemmere at være glad og positiv, hvis du får noget positiv energi. Det er da væsentligt nemmere. Skal vi ikke nok lige blive enige om det? Eller hvad? Ja. Jeg er oppe ved Skørping Skole. Det tog mig knap. Ja, den er faktisk 15.04 på mit ur hernede foran. Så kører vi lige op og henter dem børn. Så ses vi, når børnene lige sætter af. Jeg har sat alle mine skolebørn af, og jeg er nu på vej hjem. Skal jeg dele nem hjem og have redigeret alt det kvindesnak? Ikke fordi jeg forsøger på ingen måde at være ond mod kvinder. Jeg siger bare, hvad jeg har hørt. Og jeg frygter for fremtiden, okay? Det er konklusionen ud af alt det her. Jeg synes, vi skulle tage og skrue ned for vores ambitioner og vores forventninger og vores tro på, at vi er så helvedes meget bedre alle sammen. For det dur bare af det der. Det er ikke fordi, jeg forsøger at være, har jeg sagt det, pessimistisk? Nej, okay? Jeg gider ikke være pessimistisk. Jeg vil faktisk gerne være positiv. Jeg er selv begejstret over at truffe det hundkønsvæsen, som kan lide mig for den, jeg er, som kan tage mig for den, jeg er. Også selvom jeg er rundt på midten, rundt i kinderne, har min mærkværdige sure opstød en gang imellem, fordi at jeg har det her, de her forpulede fire bogstaver, som ligger og roder rundt inde i mig, som ikke gør det nemt og være i nærheden af mig samtidig. Og alligevel, så er hun bare fantastisk vild med mig. Det er jeg sgu da bare begejstret for. Sindssygt glad for. Jeg er bare taknemmelig for, at jeg ikke er stemplet som en af dem, der er, hvor hundkønsvæsenerne er heroppe, og drengene de er hernede. Altså, faktisk helt hernede på lort, hernede et eller andet sted, nede i kulkælderen, ikke? Fordi kvinderne ser sig selv så meget bedre alle sammen. Og så er der så sådan nogle eksempler, som mig og Henrik også, som viser lidt det modsatte, men, vi er også fra en anden generation. Faktisk fra to forskellige generationer. Det må vi ikke sige til nogen, men det er vi. Så derfor så er det nok værre for de næste generationer, generationerne efter mig og længere ude og længere ude, og dernede, hvor min datter er. Børnene, der kommer ud af det, det er dem, jeg tænker på, det er dem, jeg snakker om. Det er der, hvor jeg tænker, der begynder det altså at være alvorligt skævt. Jeg har lige fået ny dæk på, det kan ikke passe, at jeg er flad, vel? Nej. Men jeg vil bare have lov at sige, mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kom ind på min kanal. Hvorfor jeg begyndte at ændre på tingene? Tusind tak for... Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Kan du holde den flyvende?
Og det her, det er jo den danske brumbas, min kanal. Velkommen til at afsvine snitsel og... Jamen, jeg kan ikke finde ud af det længere. Jeg synes, det går den forkerte vej med de her ind- og outros. Jeg lavede noget forkert i lørdags. Jeg ved ikke, hvad fanden det går ud på. Vi ses. Hold munden der. Hold den flyvende.